Magasin du Nord på Kongens Nytorv opførtes med kuppel, spir og altner i 1893 til 1894, og ombygninger og udvidelserne af stormagasinet tog op igennem det 20. århundrede. Den seneste ændring er den direkte adgang for stormagasinet og metroen. Byggematerialet er formentlig sandsten, og taget er sandsynligvis belagt med skifter. Den er dekoreret med frisebånd, rundbuer, symmetri, pilastre, kupler og spir. Derudover er facaden forsynet med mange buede, tætsiddende vinduer. Der er også 2 rosettevinduer over indgangspartiet. Da bygningens front vender ud mod en åben plads, strømmer der meget lys og sol ind i bygningen fra den side. Bygningens andre sider vender derimod mod smalle gader, så der er knap så meget lys. Der indgår flest geometriske former i bygningen. Hele bygningen er som sagt præget af symmetri og rummer fast rytme. Der indgår flest geometriske former i bygningen, men rosetterne og rundbuerne indeholder dog også organiske former. I 1870 åbnede selskabet Emil Wett & Compagnie forretning i København i lejede lokaler på det daværende Hotel du Nord, der var en af datidens fineste hoteller, hvor blandt andet H.C. Andersen havde boet. I de følgende år lejede selskabet mere og mere hotellet, og i 1879 tog selskabet afdelinger i hele landet med det fælles navn Magasin du Nord, som var afledt af navnet på det københavnske hotel. I 1889 havde Magasin overtaget hele hotellet, og i 1893-94 blev det gamle hotel revet ned, og den nuværende bygning opførtes i fransk nyrenæssancestil, inspireret af kunstmuseet Louvre i Paris af arkitekterne Henri Gläsel og Albert Jensen. Det fungerer i dag som stormagasin. Bygningen er delt op i 7 etager med henholdsvis mode, bolig, skønhed, legetøj, køkkenartikler, dagligvarer og delikatesser. Og i 1895 indviede Magasin Skandinaviens første elevator mellem etagerne. Bygningen er overvejende funktionel, da den huser så mange forskellige butikker. Den er dog også repræsentativ i en vis grad, da den er en af Københavns mest kendte bygninger, og det er et prestigebyggeri, da der ikke hidtil var set et så eksklusivt stormagasin i København. I dag stopper metroen lige uden for døren, og derudover er der hovedindgangen og en mindre indgang på bagsiden af bygningen. Bygningen er placeret lidt tilbagetrukne fra Det Kongelige Teater med Danske Bank hovedsæde til den ene side, over for Det Kongelige Teater og med selve Kongens Nytorv til den anden side. Pladsen foran bygningen virker åben og stor. Der er placeret en metro ned- og opgang på pladsen. Bygningen er en integreret del af gadebilledet, da den er opført i en nyrenæssancestil, ligesom Det Kongelige Teater, der også findes på Kongens Nytorv. Facadens overordnede udtryk er roligt og en smule monumentalt, i det den er symmetrisk og er et storslået prestigebyggeri. Der skabes mange lodrette og vandrette linjer i facaden, grundet vinduernes placering og der hvor sandstenene samles. Indgangen, specielt hovedindgangen, er kraftigt fremhævet. Den har en stilart, der er præget af den franske renæssance.